er ikke dyr. Er alle kommet? Ja. Vi ikke får først bål, så vi bliver varme. Kan det ikke? Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik bål. Altså, jeg foreslår, at vi tænder bålet. Er I klar? Er I her nu? Stille! Og hvis du ikke er ordentlig, så skal jeg fortælle dig den største hemmelighed. Den vil jeg ikke høre. Nej. Så er det jo 4 meter. Det var Danmarks største hemmelighed. Den har du fortalt mig før. Jeg foreslår, at vi tænder bålet. Kammerater! Skal jeg rykke derover? Nu er jeg jo ikke den store taler. Løgn. Men nu når Maria for en gang skyld har givet mig lov til at sige noget, så har jeg et par ting, der falder mig fra hjertet. Jeg må erkende, at den ring, som jeg havde bestilt, den nåede jeg faktisk ikke at komme med. Så skal du komme herop, jo. Der er ikke nogen, der kan støde stigen, jeg ved ikke. Jeg er ikke helt lige styr på vægten her. Ordentlig kys. Med tungen. Blidt kys. Blidt kys. Fræk kys. Back to basics. Fræk kys. Som alt andet her i Hollywood, så mener jeg, at vi skal gøre tingene rigtigt. Så derfor så har jeg sørget for 2 hekse. Og som vanligt, så kan I jo godt se, at det er min svigermor Bodil, der har stået model til dem begge. Kan vi ikke give Bodil et klap? Hvor er Bodil henne? Den første hekseopbrænding i Danmark, den fandt jo sted i Stege i 1540. Og den sidste officielle heksebrænding var den 74-årige bondekone Anne, som af de danske myndigheder blev henrettet for trolddom. Hun blev brændt på bålet den 4. april 1693. Men jeg tror nu nok, at alle os venter her i dag, vi skal være rigtig, rigtig glade for, at man ikke brænder hekse af mere på bålet. For ellers, så var det blevet til en drengeaften. Er I klar? Skal vi tælle ned på 10? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Det er altså virkelig ikke så godt, det der, Michael. Så plejer det ikke at være. På med lortet. Sådan. Der er mere fut i græsplænen, end der er i bålet. Kan vi ikke få hentet noget mere det her? Det var flot et øjeblik.